Trin 1. Spot offeret. Trin 2. Panik. Trin 3. Find din allermægtigste mordvåben. Trin 4. Det virkede ikke, og nu er edderkoppen vred. Trin 5. Skrig. Trin 6. Find den grimmeste sko i nærheden i stedet. Trin 7. Placer dig så langt væk fra edderkoppen som overhovedet muligt, mens du rækker ud efter edderkoppen ved dine mægtige skokræfter. Trin 8. Bliv modig. Trin 9. Slå edderkoppen igen. Trin 10. Observer edderkoppens døde og ødelagte krop. Trin 11. Overvej at smide skoen ud, men indse at du er for overdramatisk. Trin 12. Tag et selfie med den døde edderkop. Trin 13. Kun for katolikker. Gå i kirke og tilstå dine morderiske veje. Husk at gemme kroppen.